holder en lap for mig. Den seneste uge. Der holder også en seneste promotion. Og i 918. Ja, du er Og en gal, lap for mig mand. mere derovre. Der holder simpelthen 2. Nej, det er opbevaring der ikke. Opbevaring. Der holder simpelthen 2 lap for mig. Og en Enzo også. Hold da. Shit. Og en Bugatti Veyron. Og en Bugatti. Bugatti Veyron lige der. Hvorfor? Ja, du er gal, mand. Derinde, hvad er der der? Sådan Der er sådan cirka for 40 millioner hvis ikke mere. mere. Ja. Bugatti Veyron. Så er der bare alt muligt. Edelman sportsvagn. Porsche, Ferrari. Er det en F12 Berlinetta? Den er lækker. Nej, det er ikke den der. Er det ikke den? F12-færden, så det er ikke den der. Den holdt den ikke det hele i orden, ja. Det er den blå, der holder det inde bagved. Den blå, okay. Den der med betoneren. Ja. Det er fuldstændig sindssygt. De har 2 LaFerrari. Ferrari, det er fuldstændig sindssygt. Til 900.000 pund. Ja, men vi skal lige huske på, at vi bare for at sige, at Den der, kommer du til at betale et sted mellem 2 og 3.000 for, den der model der. Det er fuldstændig sindssygt, og den er bare også ned til mindste detalje, bortset fra at den ikke kan køre. Jeg vil ikke have modellen, jeg vil have den der. Ja, det forstår jeg da godt. Den vil jeg også. Man kan godt have den. Den der? Du kan se, prøv hvor meget den koster. Det er faktisk ikke særlig meget, hvis du... det er så den der. Den der. Ja. Den er så sikkert ikke til salg. Nej. den derovre, den er lige blevet købt, den der Ferrari. Ja. Så den der, det er sådan en racer. Prøv at se den. Der holder En Porsche 911. Der er så sådan et nyt, skal til at se. Ja. Den der, det er bare en legendarisk bil. En rigtig Brian Bimmer. Nej, det er en M3'er jo. Det er en 3, ja. Og Emil, nu skal du være med at kigge til venstre. Der er de. Modelshoppen. Skal vi lige fortsætte med at gå lidt rundt i, og så kan vi tage en model, så Ja, det kan vi. en time på rundt og gå bilen. Så er en halv time, så tager vi afsted. Det jeg så kan forklare om de der glaskufler der, eller de der glasmonstre, det er, hvad det hedder opbevaring. Det er så kan du betale noget for, så har du den, hvad det hedder, stående herinde opbevaret. Altså i en garage uden, så behøver du ikke have en garage nogen andre steder. Ja. Den der ikke også. Den der står 10 på nummerpladen, ikke også? Det er en gade. 4 stykker. Den der. Den der. Den der. Ja, Porsche. det der, det er en, hvad det hedder. please do not touch. Ja, det må man ikke nogen ramme på. Hvor kommer det til? Det må nok det i Jaguar. Ja. Track day, bro. Det er simpelthen 6.000 omdrejninger, det er ligesom et eller andet over motor. det er en original racing Jaguar, det der. Det er jo en racing Jaguar. Den har jo kørt race, den her. Ja. Den er ikke engang bare bygget op, den har kørt race, den her. Er det... Det er en, jeg mener det er en... Er det ikke en række 6'er? Eller sådan noget? Det er en type C-motor. Jeg kan ikke huske, hvad... Type C. Hvad det er rækkemotor. Ja, de plejer at køre med række 6, de der Jaguar. Der er en Ferrari Dino og Ja. andre Ferrari Aston Martin og... Det her kalder man drømmende steder. Det er det der, hvor jeg synes, vi skulle have hen. Vi skulle ikke snyde for det. Prøv at se den her. Ja, prøv at se. Det er sådan nogle ting, vi laver. Så, altså, der er også nogen, der betaler for at få dem restaureret her. Ja. Vi skal lige om bagved og kigge. Det der, det er en af de mest sjældne biler, der kan se. En gammel Ferrari Ferrari-bil. Så nu snakker vi. Er det en kopi, eller er det er rent faktisk en rigtig? At dømme på ophængning og sådan noget, så ja. Er det en kopi? Nej, så er det, hvad det hedder, så er det en original. Der er ikke noget replik, så det kunne jeg godt forestille mig til. Okay. Måske er det en replika. Jeg kunne ikke forestille mig til en replika. Sådan bygget godt i hvert fald. Ja. Den er satme lille, altså, i forhold til det moderne, de kører i nu. Lige nøjagtigt. Men det var, hvad der var nødvendigt dengang. Ja. Og den er... Og de har endda... Hvornår er den fra? Den er fra 50'erne, tror jeg. Ej. Jo, Gerhard Neusser kørte den. Ja. Foran, når motoren er foran, så er det sådan 50'erne. Nej, ja, men det kan også være før det. Kan det? Fordi de har jo rent faktisk kørt med smallere dæk, jo. De har jo kørt med nogle dæk, Nå ja, så brede der. cykelhjul og sådan Ja, noget. det er lidt ærgerligt, at man ikke kan gå derind og kigge. Der holder alle de fede. Ja. Det her, det er jo sådan en, altså, det er jo sådan en samsurium af en masse bilforhandlere og sådan noget, Ja, som har en fordi det der holder en gammel Auto 9 bil, ikke? ja. Audi. Ja, det der blev så Audi, men det er jo så et af dine 4 mærker, det der. Mm.
Ja. Der holder rent faktisk som James Bond. Gør man det? DB4. Ja. Det vil sige, det må det lige før den, som James Bond har købt. Stadig, Den ligner ret meget. stadig rimelig cool. Den er stadig en film. Ja. Prøv lige at tage og lukke nogle af dem, der holder i de her glasmonster der. Det er rimelig vildt, de egentlig har glasmontre. Porsche, ja. De der, de er faktisk lidt bliver endnu flere penge værd nu. De der. Ja. Der har de også sådan en der, som vi så på Teknisk Museum. Sådan en ordentlig krabat. Nå, men så har vi noget Porsche halløj her. Og så videre. En Ford Capri. Ja, en Ford Capri. Nå, det er sådan en, der er en racer-version med i Project Cars. Ja. Det var, hvad det hedder, det var Storbritanniens svar på Ford Mustang. Da USA kom med Ford Mustang, så Ford, hvad det hedder, UK, de besluttede sig for, at vi skal lave en britisk udgave af Mustang. Det blev den der blev lige så stort et hit, næsten, i UK. Ja. Så det er sådan ret fedt. Og en gammel folkevogn. En K70'er. Fint. Der er ikke meget plads der. Kender I den der Citroën, der holder den bagved? Ja, det er den for Olsenbanden. ja. Verkauft, den er købt. Men det er sådan, ja. Den kunne godt trænge til en galder. Det er den der, de bare springer i luften forskellige gange. Virkelig håbløs, men meget ikonisk. Lorenz Auto. Det er så en. Og så kan man jo kun give sig om, der holder under den der. Nu siger man, at det er en Mercedes-Benz Cabriolet. Kunne godt være. Lamborghini Diablo. Ja, den over der. Nej, jeg tror faktisk, det er en Countach, det der. En Countach? Ja, en Countach, jeg ved ikke, hvad det hedder. Jeg taler ikke italiensk. Jeg mener... Det er en Countach, det der. Er det en Det kan du Countach? også se på bagbunden. Jeg synes, det ligner en Diablo. Ja, men du kan se bagbunden, der står Countach. Det er også nogle meget ikoniske baglygter i det her Countach, så det er lidt... Det er den der lavet så fuldstændig sindssygt, så... Ja. Spørgsmålet om vi skal gå helt ud og så gå til venstre, så vi kan ligesom tage hele rækken op. Kan I forstå nu, hvor man fylder 2 udtryk? Ja. Der er 2 grader. Nu bør jeg lave røven ud af der. Ja. Det tror jeg er min yndlingsferrari. Ja, det er også klart. Det er en af mine yndlings. Bare Shit, der er den sygeste motor, må man sige. virkelig lyde. Der er også virkelig klat. De kan lave bønner til hende. Pænt meget. Der holder også en gammel Volkswagen. En gammel Corvette. 2 gamle Corvette. Ja, den der. Den minder mig meget om Olsenbanden. Den er lidt, hvad nævner man nu. Ja. Mustang. Hvad år er den fra? Det er Den der Mustang. Det er Ja. den er nogen 60. 60 et eller andet. Ja, man skal ikke komme til. Den har i hvert fald kørt lidt. Corvette, en Stingray måske.
det er næsten bare fedeste, men sådan det er den høje. Er det en C3? Slap op i sådan. Eller C3? Ja, det er en C3. C3, ja. Nå, det er en gammel Ford. Det er en Ford Thunderbird. Nå. Den er også fint. MP4 12C derhenne. Den er også lækker, du. Og en Daimler op over. Men de har ikke en P1. Nej, den er også bare dyr. Ja. Men det kan det godt være, der holder en her. Der holder også en Lamborghini Michelin. Og der holder de Diablo. Ja. Og der er Batman. Ja. Ja, der er en Batman på. Diablo. Ja. Den er også lidt Batman-agtig. Ja. Der er faktisk også en som har som købt sådan en Lamborghini Diablo også. Og så har jeg bare nogle Batman logoer på. Gjorde der ikke noget andet ved det, så købte han sådan et Batman-profil, ikke også? Ja. Til, der hedder syge børn, og gjorde dem glade ved at komme i den bil der med, der er bare på. Det er ret fedt. Så er der sådan en Porsche Turbo der. Er det en turbo? Ja, det er det i hvert fald. Det er en lang turbo. Det kan man også. Fra 74 eller noget. Ja. Der holder lige Lotus Exige, og det er en speciel Ja, racing. det kan man også se. Båd. En båd. Det er der også. Der er også model på. Her kan du så se mange forfra, hvad er det, vi har her. En Ferrari California, det der. Mhm. Her er der. Er det Ikke helt dårligt. Maserati? Lamborghini Countach. Ferrari. Ferrari. Mercedes. Ferrari. Den der nye Spider, men det gør de Ja. Alfa Romeo Spider. Ærligt talt 4C. Ja, nå ja, 4 er rigtigt. Jeg forstår ikke, at de skal ødelægge indspilletiden med, at man skal tage tilbage til hotellet for at tage en film. Nej. Vi var jo på Ludomang. Prøv at se, hvis du kigger over spejlet derovre, der kan du se alle de der Ja, modelbiler, du kan købe. Formel 1 biler. Jeg gad helt godt have den der McLaren, hvad hedder med Marlboro. Nå, ja, ja. Peugeot, tror jeg faktisk, det er det der. Eller, nej, det er McLaren Honda, det der. Ja, McLaren Honda. Den gad jeg godt. Det er sådan en Argentinian, han køber. Ja, den er vel... Sådan en tror jeg vil se, om jeg kan få. Hvis du kunne få den i Og det er det, man skal komme her. Man skal komme her i dagtimerne, fordi det her ene har jo åbent normalt. Det er sådan et sted, du kan komme ind og kigge. Ja. Fordi du kan jo købe dem inde. Du kan bare se, hvor meget de koster, og hvor store de er. Jeg Ja. vil godt have en del af dem. Ja. Jeg vil have dem alle sammen. Man kan ikke gøre så meget med dem, men de er satme cool. Prøv lige at se der. Der står bare sådan en herregammel bil. Virkelig en herregammel bil. Prøv lige at tænke på, hvor mange penge den er værd. Den er en del der. Og der står en Cayman GT4. Cayman GT4. Ja. Og en Dodge... Den er fed. Er det en Challenger? Det kunne det godt være. Den er cool. Nej, det er en Barracuda. De har altså også sat et eller andet helvede i gang dernede. XJ. Kan man købe fuld? Nej, det tror jeg ikke. Og så jeg er fanget. Det er sindssygt meget. Nej. Der er sådan
Den lyd. Det er altså, det lyder som et eller andet med en meget overkvadratisk motor. Det er Det mig der. Det er en Ferrari. Ja, det var der. Så er det Esben Rock. Jo, det er det ikke en V8? Jo, det er. Det lyder som en Ferrari, ja. Han skal have en prøvetur, kan man. Nej, det er garanteret hans. Han får en prøvetur nedad her. Nej, det er hans. Ja. Eller også er det mekanikeren, der kører ud. Bugatti Veyron. Han er faktisk jo, vi har været der. Det var en meget Porsche 900. Et eller andet. Ferrari. La Ferrari. Men hvis I gerne vil op og se dem der, altså se lidt pænere, bedre på dem der, der står op i de der glasmonster, så skal vi gå op ad trappen og så gå langs... Skal vi det? Ja, det er godt. Kender I Lancia Stratos? Den der kørte rally? Nej. Det der, det er en nyfortolkning. Nå, af den der. okay, ny. Det er simpelthen en nyfortolkning, det der. Af den der kører rally. Ja. Det er vi kan gøre mig her. Men den der holder på siden af den der Mercedes, den har James Bond. Det var en BMW Z8. Ja, det kan jeg godt huske. Det var ikke det, når han vandt. Det var der kørte Frostman var. Den sidste kørte Frostman var. Hyundai. Ferrari. Vi er 8 mand til. Jeg tænker, hvad gør man, hvis der er en, der var på den øverste etage, så